Yes. Thank you a lot. Yeah, thank you. It means a lot. Yes, thank you. Thank you very much. Bye bye. Mor! Hvad? Det lykkedes. Fantastisk, skat. Men hvordan vil du sige det til alle dine følgere? Jeg bliver nødt til at fortælle det til folk på den eneste måde, de forstår nu i år 2017. Let me see that.